Vi er nu taget på tur til Internon. Hvad er det, vi skal se? Hvad skal vi se? Ja, hvad skal vi se? Vandfald. Nå, du ved godt lidt om det. Og hvad mere? Jeg ved ikke, hvad vi skal se. Jeg troede bare, vi skulle sove på camping og vandfald. Det er nemlig rigtigt. Vi skal ud på campingplads. Det skal vi jo ikke se på. Nej, men vi skal teste, om du kan finde ud af at sove ude mellem dyrene, hvor der er cikader, der synger, og frøer, der gokker, og jeg ved ikke hvad. Yep. Fordi når vi skal op på Døje Luang senere hen, så er der 5 timers hård hike, og hvis ikke du gider sove på toppen, så er der altså 20 timer. Og så skal vi ud og se 2 gode vandfald. Var det ikke 4? Ja, vi skal se 2. Den ene af dem, som jeg har set for 10 år siden, den anden, som jeg har set for... Der har vi aldrig set. Og så er der et par stykker mere, vi kan se undervejs, og vi har lyst. Men nu bestiller vi mad. Kommer mad. Den kommer der.ไม่เป็นไรครับอันนี้อะไรอันนี้น้ำซุปจริงเหรอเกาเหลาก็อ๋อไม่ใช่ผมบอกว่าน้ำตกหมูมีน้ำตกใช่ไหม Yes น้ำตกหมูเอาน้ำตกหมูนะkaffetid med vand. Vi har lidt sløv her til morgen. Der er vi ikke lavet. Maden smagte helvede til slut. Du kan hverken lide fluer eller kakelakker i din mad. Men de var heller ikke særlig skarpt derovre. Der står de her namduk, og det betyder vandfald. Og jeg er godt klar over, at jeg ikke får et vandfald fra de små klipper ude i bjergene. Men der er noget, der hedder det på thai også. Og det er normalt en tallerken kød med en masse velsmagende herbs, altså sådan noget krydderier. Men den gang der kom de med suppe, men de havde ikke så over, at de bad om at få sticky rice med, og man spiser der ikke suppe og sticky rice. Så min mad var heller ikke succesfuld, og så var der lever i. Men hvis vi er heldige, så er kaffe noget, der lapper det af. Skål. Skål. Laura, du er altså selv skyld i det, hvis du har den lille. Det er jeg altså. Altså, du siger jo ikke ret meget. Det er jo på samme måde, ikke? Du sidder bare og smiler. Er den ved at dø så? Ja. Så har vi en slange her på vejen. Der er blevet ramt af en bil, kan man se. Jeg tror, det her det er en rat snake. En stor voksen en. Hvilket betyder, at den ikke er giftig, men den er aggressiv. Den er altså ikke så aggressiv længere. Men hvorfor er det, den ikke bare slanger sig? Altså, fordi den er ramt derovre. Jamen, det kan sgu da ondt at ligge og rulle sig på sin tarm. Yeah. Så er vi nået det kedelige stræk på turen. Et langt lige tosporet vej fra Chiang Mai og ned til indgangen til Nationalparken. Vi lige drejer til højre op mod bjerget. Og her skal vi betale penge. Laura, kan jeg låne 500? Ja. Sådan er det sgu, når man kommer med sin gamle far, og han ikke lige har sørget for at få penge nok med. Hvor mange er der her? Det ved jeg ikke, det er Ja, lad os tælle. Jeg gider ikke at skylde dig mere end rigtigt er. 400. 400 er nok. Jeg tror, vi skal betale 400. Her er det sådan. Jeg skal lige vise jer der. Det er indgangen til parken. Og der skal man betale for at få lov at komme ind. Man betaler en pris, så vidt jeg husker, per person. Og man betaler en pris for motorcyklen. Og fordi vi nu er flotte hvide i huden, så kommer vi til at betale ekstra. Lad os nu se. Så er det krab. Alej krab. ราคาเท่าไหร่300 บาท ถ้าสมมติว่าผมเป็นคนฝรั่งคนไทยเท่าไหร่ ไทยมีบัตรประชาชนไทย ไม่มีแต่ว่ามีใบกับขี่นะผมจ่ายภาษีที่เมืองไทยด้วย นะครับ ใบกับขี่มี ใช้ไม่ได้ครับ ใช้ไม่ได้โอ้300 แป๊บเดียวผมต้องการตังค์เพิ่ม Get down. Nå, men prisen er steget her, det koster nu 600 baht. 300 baht per næse. Okay. Så nu sidder vi her, og der har vi motorcyklerne, og vi er klar til at køre. Laura, nu nyder vi den her tur. Det nyder vi, ikke? Fordi det er 300 baht per næse. Ikke? Og selvom jeg er ret god til thai, så hjalp der mig ikke en skid. Selvom jeg også er en flot fyr, hjalp der mig ikke en skid. 50 baht koster det, hvis du er thai. 300 baht, hvis du er hvid.
goddammit. Jeg hader racisme. Juhu! Så er vi kommet til vandfaldet. Yep. Og derovre. Okay. Peace-tegn. Lad os komme op og se, hvordan det ser ud deroppe. Døintenon. Det er ikke altid heddet Døintenon. Der hedder en masse andre forskellige navne undervejs. Jeg kan ikke helt huske historien, men det er Thailands højeste bjerg. Med 2.600 meter plus i højden. Og det er et bjerg, hvor man kan køre hele vejen, som man nu vil og lyst. Hvilket også betyder, at det er et ret besøgt sted. Så jeg laver lige en detur her, så vi lige kan se skiltet. Og det er Vattiratan vandfaldet. Og jeg kunne godt læse det. Også på sejt. Anyway. Der falder et par liter eller 4 igennem her i minuttet. Prøv lige også at se de her banantræer. Der er en hel bananskov. Det er meget lavt kun det her. Men træerne har sgu lidt langt ud. Det er lidt fugtigt og lidt vådt her, men og det er svært at få det med på billedet, hvor flot det egentlig er. Ja, så er vi kommet op på hvad hedder sådan noget? Nationalparkkontoret oppe på bjerget. Der er stadigvæk en 6-7 km op til toppen af bjerget, men sådan ser området ud bag mig. Er det ikke bare flot? Og vi er endda også ret heldige med vejret. Der er en fornuftig overskyet hele vejen, og nu hvor vi er nået toppen, så er solen kommet frem. Temperaturen falder statistisk set ca. 2 grader per 500 meter, man stiger i højden, og på nuværende tidspunkt så er vi nok oppe i små 2.000 meter, så vidt jeg husker. Så vi er nok cirka 8 grader lavere i gennemsnit, end man ellers ville være nede omkring Chiang Mai. Anyway, for at få lov til at campere, så skal man også betale det. Så lad os se, om vi kan få lov at betale lidt penge. Der er nogen her, man kan få lov at betale penge til. Det tror jeg, der er. Så er det krab. Punta by camping ฝั่งนู้นนะครับ ครับผม มีเต็นท์มีหมดเลยตัวเองแล้ว คนละ30 บาทครับ คนละ30 บาท ครับผม โอ้ผมชอบคุณมากกว่า ผู้ชายข้างล่างนะ ที่ไหนฮะ เขาอยากได้300 บาทคนละคน อ๋ออันนั้นเป็นบัตรที่เข้าชม เฮ้ยใช่แล้วแต่เขาเป็นคนไทยนะ อ๋อ 50-50 Vi er kommet til campingpladsen, og a man's gotta do what a man's gotta do. Og det synes jeg lige, jeg vil gøre i en far, hvis jeg kan få lov. Fine forhold. Hvor er skiltet henne? Der var det. Men's restroom. Flotte forhold. Og så man kan se, så de gør rent. Det eneste er, selvom man snakker i telefon samtidig. Prøv at se her. Og der er brusekabiner. Det er primitivt, men det virker. Der er fine sidde ned og slappe af toiletter. Lad os lige tage en tjekker. Det kan jo være, at man har gjort det. Faktisk hele venstre siden her, det er til brusebad, kan jeg se. Og så til dem, der har trangen til at gøre det på thai-vis, så er der også den slags toiletter. Ja, men jeg tror nu bare, jeg stiller mig herind. Og hvis ikke I har noget mod, så gør jeg lige det alene. Så er vi kommet på plads. Det her, det er Lauras. Ja, prøv at se.
Vi er i Thailand. Thailand, som alle andre, betaler millioner af kroner for at få lov til at komme ned og besøge, fordi der er sol og sommer, og der er varme. Og hvad gør tøsen så? Hun strider med sammenfingeren og siger, far, jeg kan altså ikke lide nudelsuppe, hvis der er fluer i, og far, der er altså koldt. Det er koldt, jeg fryser, og det gør jeg ikke længere. Jeg har det rigtig godt. Og så skal den jo bruges. Man køber jo ikke en vinterjakke for sjov, vel? Jamen, som du bruger penge, så tror jeg næsten, det er for sjov. Anyway. Her skal Laura så sove. Og det bliver spændende at se, om hun klarer sig der, ikke? Du kan se, det tager hende 40 sekunder, så roder hun kraftedeme også i hængekøjen. Og herover skal jeg så efter planen sove. Jeg har så et lidt anderledes system. Jeg har min hængekøj heroppe i det, man kalder et snakeskin. Kan du se det her? Kan du se det her? Kan du se det? Det kan man der. Der var den her. Og så har jeg så sådan en backup hængekøj her, som jeg bruger til min bagage. Og den bruger jeg så også, når jeg bare skal hygge og slappe af. Så kan jeg hænge og slænge mig i den. Fordi jeg tænker, at Laura jo nok ikke gider, når der er insekter og alt muligt andet, så har jeg ikke bragt sådan en med til hende, men jeg har gjort noget andet. Nu skal jeg se, om jeg kan finde den. Faktisk, Laura, så har jeg taget noget med til dig her. Ja, det har jeg. Prøv lige at finde den. Prøv lige at hænge på her oppe. Prøv lige at holde den her. Okay. Yes, der var den. Den var ikke til dig som sådan, men den er til dig at bruge her. Hvad er det? Det er en stol, så prøv nu at sætte den sammen. Jeg troede lige, det var en god gave. Det er en god gave. Den er ikke en gave, jeg bruger den stort set aldrig så. Hvad? Den forklarer næsten sig selv, hva'? Ikke ret meget, der skal tænkes til. Hvordan? Yay! Det her, det er ryglæn, det gør. Ja. Er en lille spejder nu. Og der er ikke så meget spejder over sådan noget luksuslaver. Jo. Lortestol. Kom der. Det er nemlig ikke nogen. Så, se om du kan passe den her sang. Er det ikke dejligt? Jo. Det vil jeg faktisk godt sige, den er. Og det er fordi, jeg tænker, det kunne være, at du sidder og slappe af i den. Ja. Når du har tid ved siden af dit snakken på mobiltelefonen. Jeg har engang snakket med Christian i dag. Jeg ved da ikke, hvem du snakker med. Jeg ved godt, det er ham, du hensætter til. Frokostpause. Hvad får vi at spise, Laura? Rissuppe. Rissuppe. Men det er også Thailand, så det skal jo være ris det hele. Men det smager retfærdigvis godt. Og vi er på budget. For Laura har ikke taget penge med. Og nu siger hun ovenikøbet, hun er lånt tør for penge, så det er mig, der skal betale. Og jeg har heller ikke taget penge med. Det kostede for mange penge, Ronge min. Så om en 5 minutters tid, så nakker vi om, hvem der skal køre ned og hæve. Det gør vi sammen, for jeg skal se på natur. Der skal bagpå. Du kan bare køre langsomt, Laura. Nu hjælper du en ting, jeg skal stadig kunne med vejen. Nå, Så det kører jeg bare langsomt galt. det kan også godt være, at vi bare nøjes med rissuppe, som jeg har i mine tasker. Anyway, en restaurant. Fin og flot. Masser af plads. Ingen ATM. Men maden er faktisk god. Så bon appetit. Så er vi... Jeg tror, vi er... Ja, vi er faktisk i 2000 meter, så vi skiltet kan se. På et eller andet intimistisk viewpoint her. Jeg så, der er nogen, der holdt stille, så jeg tænkte, det gør vi også bare. 2 meter i højden. 2000 meter. Jeg svarede et spørgsmål til at give dig, jeg ville spørge, om den kan støde. Men det gjorde den ikke, efter, som du kunne gå ind i den. Men vi kører nok ikke til toppen i dag alligevel, fordi det der, det er udsigten. Og der bare altså være rigtig flot med bjerge og ting og sager derude. Men der var tåget. Vi kører rundt op i en sky, ja. Så der er ikke så meget at komme efter. Og så
er det på den kølige side af varmt lige i øjeblikket. Hvilket heller ikke gør det specielt meget hyggeligt. Lad os lige se. Det var et godt råd, Laura. Det var et helt vildt godt råd. Hvis ikke hun havde sagt det, så havde jeg brækket benen nu. Du får mig med. Så der kom hun let og elefant. Elegant. Nej, undskyld. Men det ser meget godt ud, ikke? Det er flot, det er lige flot der. Der er lige sådan en dal ned igennem. Og det er virkelig flot. Hvad er det bedre? Anyway, jeg tror bare, vi kører tilbage til campen og finder en læderlap at sutte på. Så er vi kommet til toppen af Dørinternon, Laura. Er det godt? Nej, det er koldt. Det er faktisk lidt koldt. Hvad siger temperaturen på din telefon? Ej, hvad siger du, far? Kan min telefon også fortælle temperatur? Jeg troede kun, den kunne sende beskeder til Christian. 16. Er der 16 grader alligevel? Ja. Ja, så er det jo stadig varmt. Nej. Men der er ikke så meget at se på herovre. Der er noget Nature Trail, som starter derovre. Og så har jeg for vane at lige gå holdt i den her lille café herinde bagved. Og få mig en kop varm kakao. Det plejer jeg at elske efter sådan en tur herop til. Men Laura, hvor mange penge har vi tilbage? 160. Har vi 160 tilbage alligevel? Ja, for du brugte kun 100 bat. Og jeg havde 80, og du havde 80. Så Nej, vi har 100... Du havde 200... Nej, du havde 180. Ja. Og jeg havde 80. Ja. Og nu har du brugt 100. Ja. 6, 8, 16, det er 160 bat tilbage. Okay, plus den 10'er, jeg har i lommen, så vi er faktisk helt op på 170 bat. Lad os gå op og se, om vi har råd til en kop kaffe. Ja. Nå, er det godt, Laura? Ja. Hvad får vi? Det er altså en god kakao. Kakao. Ja, og man sidder rigtig og varmer sig på den. Fordi den er bare... Men nu er det jo også hugget mine handsker, så jeg er jo ekstra kold. Og se der, du er helt... Klædt på det top til to til opgaven. Nej, ikke til 2, for jeg har bare taget... Korte ærmer. Og... Kortbukser. Godmorgen, Laura. Godmorgen. Frisk og veludviklet. Du kan da bare sige hej. Hej. Nå, har du sovet godt? Halvt. Halvt? Ja, du er faktisk heldig, du kan falde ud, som vi har konstateret. Og så her til de uindvidede, så er der en ordentlig røv der. Og den skulle altså være velcro-lukket, hvis man skal være sikker på, at man ikke trisser ud. Men det har været en god nat, synes jeg. Rigtig god. Det her det har virket efter hensigten. Jeg glemte godt nok at få min hovedpude ind, men sådan kan det jo gå. Det betyder bare, at jeg må sove uden. Men det er mit system. Skal du tisse, Laura? Ja. Så er det jo bare at løbe, jo. Ja, for helvede. Så. Ud af det her først. Ja. Og det er jo bottom entry hoved hængekøjer. Så lad os se, hvordan en svær fødsel ser ud. Ej, der er lidt fugtigt, tror jeg, på grund af duk. Okay, så gider jeg ikke, at du strømper. Nej. Er du klar til at se mig blive født? Ja, nu er jeg klar til at se dig blive født. Det lyder som, når man hiver trusserne af en konstabel efter en uges øvelse. Og sådan ser det ud, når hvalen den bliver født. Blop sagde det lige en gang. Jeg skulle slet pænt her gang. Ja, nå, men vi ses. Lækre sokker. Laura, næste gang du kommer til Thailand, så ved du skal have med i gave til mig. Sådan nogle sokker der. For satan, mand. Det er dem, man skal bruge, når man er på tur. De var gode, var det ikke, Laura? Meget. Ja.
fødderne er varme, så er hele kroppen jo varm. Det har du nemlig ret i. Det er rigtig lækkert. Der er jeg misundelig. Der er der altså lige skudt papegøjen. Så kan jeg finde en anden læderlappesut på. Nu er det en video. Ja, vi er nået til... Hvad hed vandfaldet herovre? Altså kan jeg ikke huske mere. Nej, det var... Med! Okay, det var også halvt rigtigt. Det hed Majar. Majar vandfaldet. Og det er et af de pænere vandfald i Thailand. Og vi fik en god overraskelse. Så nu måtte vi jo af med 300 banditpenge for at få lov til at komme ind. Plus 20 baht per motorcykel i nationalparken. Og den er jo så lige så viseligt kørt ud af igen. Men det er det også cirka 7-8 kilometer. Ja, men det var jo ikke den indgang jo. Og da vi så kommer herop til, jeg har jo hævet penge. Husk lige det. Vi har hævet penge. Vi kan få rissup. Så skal vi pokker mig ikke betale noget. Det kunne jeg spare de penge. Men det gør jeg jo så også. Jeg sparer også de penge. Så yes. Just in a monument. Så skal vi se et smukt vandfald. Hvad har du at sige, Laura? At jeg glæder mig. Er du glæder dig? Ja. Ja. Kan du overhovedet se noget ud af de der glas, du har der? Ja. Hvad har du givet for dem? 200 baht? Ja. Plus. 200 bahtish. Jeg fik 2 for ens pris. Det er vigtigt. Ja, det er ret vigtigt, når man betaler så mange penge, at man forstår, at man har fået en gratis, når man har betalt sin første fødte. Så er vi kommet ned. Jeg ved ikke lige, hvor vi er henne. Jeg har aldrig været her før. Nej, det ved du ikke. Nej, det kan jeg ikke herfra. Det er farligt genialt, man kan tage billeder samtidig med, at man filmer. No food, no drinks allowed. Og her står der så noget andet om 500 meter. Jo, men jeg er totalt skræmt efter din gyserhistorie om Jakob og din mor på en gangbro, du ikke tør gå på. Jeg tænker på, at du kan totalt skræmme det. Jeg er så rystet, at det er kun fordi, der er no shake function på mit kamera, at det ikke ryster. Det er jo en skam, jeg ikke har set det her vandfald før. Det er jo lidt flottere end alt det andet. Nu optager den her. Jeg glemte at nedtælling på. Nå, men det er frokosttid. Og vi er kommet i en restaurant, som sælger sumtam, altså papayasalat. Og de har khao soi, og de har grillet kylling. Prøv lige at se loftet. Han forsøgte også at sælge os en enkelt kokosnød til at drikke, i stedet for det der lokale juks. Nej, det var ikke engang lokal juks i dag. Det er ikke æst. Det er Pepsi. Det er der ægte. Nå, det bliver spændende at se, hvad vi får nu her. Vi har bestilt grillet kylling i øvrigt. Og det her, det var vores sticky rice. Og nu kom maden. Hvad siger I så? Grillet kylling. Og på hver sin side, så er der døbelsen. Så det er godt, du laver? Jo. Okay, skal vi spise? Ja, tak. Okay.